Hej, mit navn er Christine Vasbo. Jeg har i snart 20 år hjulpet virksomheder og teams med deres præsentationer. Og en af de udfordringer, jeg ser, der går igen og igen, det er, hvordan undgår jeg, at mine budskaber de drukner i tekst og information, som publikum alligevel ikke husker. Og det er her AI, der har virkelig været en stor hjælp for mig. Og jeg vil lære, hvordan du bruger AI på det her kursus. Det første, jeg vil vise dig, det er, hvordan ChatGPT kan lave din præsentation på under 5 minutter. Inden du beder ChatGPT om at lave din præsentation, er det vigtigt, at du beskriver, hvad det er, du gerne vil have, den skal gøre. Det kommer vi nærmere ind på kurset. Når ChatGPT er færdig med at lave din præsentation, kan du gennemgå den og vælge at downloade den. Den kommer ned som en med tekstslide, og de er nemme at kopiere over i din virksomhedsskabelon, så det er nemt at arbejde videre ud fra din egen brand identity. AI er også god til at hjælpe dig med at komme med idéer, når du sidder med en masse information til en slide, og du vil gerne forenkle det og visualisere det, så kan du gå over i Claude og bede den om at hjælpe dig. Jeg uploadede mine tekstfiler, og så bad jeg Claude om at lave en infografik og gøre fortællingen meget tydeligere om den her globale biodiversitetskrise. Den kom med det her til mig. Nu skulle jeg lave det her for en kunde, og det passer ikke med kundens farver, men det gav mig en idé til, hvordan jeg kunne bygge slidet meget bedre op. Sådan kom slidet til at se ud i kundens farver. Meget enkelt og tydeligt. Udover det, så er Claude AI også rigtig god til at hjælpe dig med at lave infografik ud fra dine data på under 5 minutter. Ligesom Claude er rigtig god til at give dig idéer og lave infografik, så er ChatGPT din gode AI, når det er sådan, at du vil have anderledes billeder, som understøtter dit budskab. På kurset lærer jeg dig også at sætte billeder ind på en anderledes måde, så det ikke er de her statiske billeder, et til højre, et til venstre, eller et i toppen og et i bunden. Det, der selvfølgelig også er vigtigt, det er, at du lærer PowerPoints værktøjer at kende. Så når du skal designe slides, så ved du lige, hvad du skal bruge, når du for eksempel som her gerne vil fremhæve dit produkt. Eller som her, hvor vi kigger på, hvilken slides kan vi undgå at bruge bullet points, så folk eventuelt begynder at læse vores slides. Men i stedet for at gøre slidesene meget mere engagerende ved at bruge animationer og ikoner og større billeder, der sætter fokus på produktet. Vi ser selvfølgelig også på, hvordan du kan få historien frem i dine data, sådan så at det er enkelt at forstå for dit publikum. Har du behov for at animere dine data, så du vinkler historien på en anden måde, så lærer du selvfølgelig også det. Det her, det var et lille udpluk af noget af det, du lærer på kurset. Det var et lille indblik i, hvad du lærer på kurset. Hvis du har lyst til at gøre dit arbejde med dine slides lettere og mere overskueligt, så vil jeg glæde mig til at byde dig velkommen.